æbler i sæson, og det bliver vi simpelthen nødt til at fejre. Jeg har lavet nogle æblefritters. Starter med at piske æg og sukker. Så tilføjer jeg hvedemel, kanel, bagepulver og salt, olie og mælk til en dejlig beignetdej. Pisk den godt sammen, så der ikke er nogen klumper, og tilføj en lille smule væske, hvis den er for tyk. Jeg skræller mine æbler. Det fungerer bedst sådan. Så skærer jeg dem ud i skiver og fjerner kernehuset ved at bruge en lille udstikker. Du kan sagtens bruge proppen for en olieflaske eller lignende. Jeg har varmet noget neutral olie op. Det bobler fint rundt om en træpind, så jeg går i gang. Døber æblerne ned i dejen og direkte over i olien. Så skal de bare stege gyldne og sprøde. Og når de har den flotte farve, så vender jeg med kanelsukker, imens de stadig er en lille smule våde fra olien. Og så er der serveret. Mums, det smager godt.